I den her omgang strik og snak, der skal det handle om strikkede motiver. Og jeg har valgt at tage fat i Halloween-motiver. Og for det sådan helt nøjagtigt, så har jeg valgt at tage fat i spøgelser. Og de her strikkede motiver her, du kan enten gøre som her, hvor jeg har tegnet den på et stykke ternet papir, eller du kan lave en perleplade, på firkantet perleplade naturligvis kun, og så strik efter dem. Det, der er rigtig vigtigt at tænke på her, det er, at et tern er lige med det antal masker, som du gerne vil have, den skal have en vis størrelse. Hvis den nu skal være rigtig stor, så kan et tern være lige med 5 masker. Den her, og hvad hedder det, den her, den skal ikke være frygtelig stor. Det skal være sådan en lille, lidt hyggelig en, som jeg skal vise dig senere, hvad jeg vil bruge til. Men jeg beslutter mig for, at et tern her er lige med 3 masker og 6 pinde. Og jeg strikker kun ret, så det er ret. Det vil sige, så 6 pinde, det er 3 riller. Sådan der. Og det her, det er jo strikkede motiver, det som jeg også kalder grafisk gobelin. Og jeg har en hel børnestrikbog, der handler om det. Og den skal jeg selvfølgelig nok linke til her under videoen. Som du kan se, så har den her lille fætter her, den har ligesom sådan 3 ben her. Og så det her, det er det hvide, og øjnene her, de er sorte. På den her, der har jeg både øjne og mund. Og her, der har hver tern har været 2 masker og 4 pinde, altså 2 riller. Men her, der har jeg besluttet, for jeg vil gerne have, at den her, den skal være lidt større. Og jeg strikker ikke i frygteligt tyk garn, jeg strikker i sådan noget tyndt bomuld uld. Du kan strikke i hvilken som helst af dine rester, du har lyst til. Det her, det er rigtig sjove resteprojekter, og det er sjovt at lave sammen med børn. Men her så skulle jeg strikke hver af de her ben her, inden jeg går i gang. Det synes jeg er lidt besværligt. Derfor så vender jeg lige mit motiv en gang. Sådan her. Og så starter jeg hernede fra. Og nu skal jeg lige se, hvor mange masker skal jeg slå op. Fordi hver tern var jo 3 masker. Så jeg skal slå 3, 6, 9 masker op. Og nu vender den sådan her resten af videoen. Sådan. Jeg vil gerne have, at den her den er fast strikket, derfor så har jeg valgt en pind, der er et godt nummer, 1,5 nummer, tyndere end det, som garnet anbefaler. Og jeg skulle have slået 9 masker op, og jeg står bare helt almindeligt op med krydsopslag. Det var 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og 9. Og så har jeg min lange ende her. Den er lige lovlig lang, synes jeg, så jeg vælger faktisk lige at bryde den med det samme. Og fordi det her det er sådan et bomuld uldgarn, kunne jeg bare lige knække den sådan her. Det er sådan i opslaget, for nu sagde jeg jo, at det var 6 pinde. I opslaget her, der kan du se, der den første rille er ligesom strikket. Så de første 2 pinde, siger jeg, er strikket allerede. Fordi jeg kan rigtig godt lide, at når jeg strikker ret riller, så er første pind fra ret siden, og der ligger der allerede 1 rille, og jeg skulle bruge 3 riller. Så nu strikker jeg lige her til at have 3 riller. Og det er jo sådan med de her strikker snak, der får du det hele med i realtid. Jeg laver ikke noget hurtigere, jeg laver ikke noget langsommere. Der kan være enkelte små trin, at jeg springer over. For eksempel så ved denne her, der kommer jeg ikke til at hæfte alle ender, tror jeg. Det kommer selvfølgelig an på, hvor lang tid det tager at filme videoen. Det ved jeg jo ikke fra starten af. Så det her, det er jo et lidt lille projekt, og så alligevel ikke sådan her. Garnet, jeg strikker i nu her, det er Merci fra Filgulana, og det var bare lige sådan en rest hvid, jeg havde liggende.
Sådan der. Nu er jeg ude på pind nummer 2. Og det er så det, der vil være pind nummer 4, fordi I kan se, når jeg vender nu her, så har jeg allerede 2 riller. Sådan der. De her strikkede motiver her, de er super hyggelige at lave, hvis ungerne lægger en perleplade. Man kan sige til dem, du må ikke bruge mere end 3 eller 4 farver, afhængig af, hvor meget du gerne vil skifte farver, og felterne skal have en vis størrelse. Og så kan du faktisk strikke præcis det, som ungerne har lagt i en perleplade. Og jeg vil her i løbet af den her video her, der vil jeg lægge billeder ind fra min bog med, den hedder Strik og Mal Grafisk Gobelinstrik. Det grafiske gobelinstrik, det er også det, jeg kalder strikket motiver. For det gik jo op for mig sådan cirka 2 måneder efter bogen den var udgivet, at der faktisk var folk, der troede, at gobelinstrik var rigtig svært. Og det vil du se nu, når du ser med her, at det er det slet ikke. Og slet ikke, når det er ret riller som her. Se, nu har vi vores 3 riller. 1, 2, 3. Og du kan også se her, hvorfor jeg vælger det her, det er ret siden. For prøv at se, den her rille her, den ligner den her rille, der ligner den her rille. Hvis jeg vender det om her på orangesiden, så har den ligesom sådan en kant hernede. Og det synes jeg ikke er så pænt. Så nu vender jeg. Og nu skal jeg jo, prøv at se på vores motiv her. Nu skal jeg jo have taget 3 masker ud. Altså jeg skal slå 3 masker op i forlængelse af pinden. Og herover. Det gør jeg altid i begyndelsen af pinden, så på den første pind her, så er jeg på ret siden. Og så siger jeg bare 1, 2, 3. Altså jeg strikkede masker op, og så strikker jeg dem. Jeg strikker 1, 2, 3. Og så i den fjerde maske, den her som jeg strikkede op i, den strikker jeg lige drejet ret, for ellers så kommer der sådan lidt et hul, når det er sådan noget garn her. Det gør det ikke, hvis det er sådan noget rigtig godt uldgarn, men det her sådan bomuld uld, det kan godt lave et lille hul. Når jeg vender herhen og laver dem i den anden side, skal jeg nok vise, hvordan jeg gør det lidt langsommere. Det med at strikke masker op, og ellers så har jeg jo også en video, som du kan se herop efterfølgende, der handler om at strikke masker op. Sådan her. Så vender jeg, og den er god nok. Jeg gør det fra vrangsiden, men jeg gør præcis det samme. Så jeg stikker ind i masken her. Så henter jeg garnet med igennem masken. Lad masken blive på. Sætter garnet drejet ret op på. Sådan der. Jeg holder bare pinden ind i masken, for jeg ikke gider stikke den ind i masken igen. Og så gør jeg det igen. Det var 1. Det var 2 og 3. Sådan der. Og jeg slipper den stadigvæk ikke, fordi jeg skal strikke den. Og så siger jeg 1, 2, 3. Og i den fjerde her, I kan godt næsten se det, at den vil lave sådan et hul, for det ligner et omslag. Og det lukker man jo ved at strikke bagi. Så jeg strikker den lige bagi her. Sådan her. Den kloge strikker vil jeg allerede sige nu, jamen så bliver den jo højere i den ene side, end den gør i den anden side. Og det er rigtigt nok. Det gør den. Men da du så det lille spøgelse før, det andet spøgelse, lagde du så mærke til, at den var lidt højere i den ene side, i forhold til, hvad den var i den anden side? Nå vel, det ser man nemlig ikke. Og jeg kan lige prøve at tage den frem, så du kan se den igen. Sådan her. Man lægger ikke rigtig mærke til det. Hvis du synes, det er svært at huske, hvad der er retsiden, så kan du lige sætte sådan en markør ind og markere din retside sådan her. Så ved du altid, når du kommer til den side, hvor den her den hænger, så er du på retsiden. Du vil også kunne se nu, at du har 1 rille herover og herover. Der har du faktisk noget, der ligner 2, fordi du har dit opslag med. Men vi tæller altså bare hernede fra, hvor vi ser 1, 2, 3 og 1 rille.
Sådan der. Så strikker vi videre her. Det her med at strikke strikkede motiver, det er jo ikke noget, jeg har opfundet overhovedet. Det er en gammel islandsk teknik. Og der blev den bare, i stedet for her, hvor jeg har fritlagt den, så blev den ligesom strikket ind i små sutsko. Og hvis man kender den franske strikdesigner, der bor på Island, der hedder, hedder hun Maria Magnusson måske, tror jeg. Jeg kan ikke huske, hvad hun hedder. Det er også pinligt. Men jeg skal nok lige linke til hende her nedenunder. Så har hun faktisk skrevet en hel bog om Icelandic knitting, som hun kalder det. Og om det er opfundet på Island eller ej, det ved jeg jo ikke. Fordi det, som vi kalder en islændersvætter i dag, det er i virkeligheden færøsk strik, og hvad ved jeg, der er alt muligt i forhold til teknikkerne, der er blevet blandet sammen, og det er det jo fordi, at vores forfædre har sejlet og rejst så meget, så alt er et stort sammensurium, men jeg tror i hvert fald, vi kan blive ret enige om, at det er nogle skandinaviske teknikker, og de motiver, der bliver strikket, de bliver jo set verden over, så ja. Der er ikke noget nyt under solen, og jeg har ikke opfundet noget, men jeg har fundet på at kalde det noget, og jeg har fundet på at fritlægge det. Og her der er det jo sådan nogle små motiver, og dem kan man jo bruge enten lige i forbindelse med det Halloween til at stille en kop på, eller bruge en dekoration, eller stive af og hænge i et vindue. Mange ting. Men man kunne også blæse det fuldstændigt op og sige, at et tern på tykke pinde, pinde 5 måske, et tern af 10 masker og 10 riller, og så har du pludselig et helt tæppe, som der er strikket på den måde. Og som du ser her, jeg lægger lige et billede ind, så har jeg faktisk strikket både et ulvetæppe og et ponytæppe med den her teknik, hvor det er fritlagt. Og det er nogle af de fedeste designs, jeg nogensinde har lavet, hvis jeg selv skal sige det. Og det er også nogle af dem, der er rigtig mange, der synes er rigtig, rigtig fede. Så. Og der har jeg på lige netop ponytæppet sagt 10 masker og 10 riller, mener jeg. Og jeg mener, at på ulvetæppet, der er det 5 masker og 5 riller måske. Og ulvetæppet er et tyndere garn, og ponytæppet er et tykkere garn. Men du bestemmer jo fuldstændig selv, og det behøver ikke at være fra det samme garnfirma. Det kan være rester, det vil jeg vise dig nu her, for jeg har nemlig ikke Merci her i sort, men jeg har en anden sort, så nu skal jeg vise dig, hvad jeg gør. Jeg har sådan en sort her, som jo er en anelse tykkere. Og fordi jeg jo ikke skal strikke ret langt med den, så gør jeg det, at jeg trækker en tråd ud, der sådan er en god længde, bryder garnet. Og så skal du bare se her, det her, det er et trætrådgarn, tror jeg. Nu får vi lige at se her, om jeg kan splitte det overhovedet, det kan jeg godt. Sådan der, det er et trætrådgarn. Jeg tror, det er en panillerest, jeg har liggende, uden at være helt sikker. Og se her, så det jeg går i gang med, det er, jeg går i gang med at splitte det. Den her, der er en tråd, den skal jeg ikke bruge. Så den kan jeg godt finde på sådan at knække lidt undervejs, så den ikke filter sig for meget ind i det andet. Og så går jeg ellers bare i gang med at finde den igen her, for at jeg kan trække den ud. Og det andet, der sørger jeg ligesom for lige at få det til at slappe lidt af, som man siger. Og det gør jeg ved lige at trække ned i det. Og det gør jeg også den anden vej her, for nu begynder det at filtre lidt. Og så gør jeg bare sådan her. Og det bliver jeg ved med at gøre, indtil jeg har fået splittet mit garn. Og det er ikke hurtigt, men det var bare en måde at vise på, fordi jeg skal ikke bruge ret meget, så ville det være fuldstændig galt Mathias at gå ud og købe et nøgle sort for det her. Altså, fuldstændig. Så, og jeg havde lige sådan en lille rest her. Og hvis den nu var tyndere, så kunne det være, at jeg skulle lægge den dobbelt. Sådan der. Skal jeg lige se, hvor kommer den hen her? Den begynder her. Skal jeg lige have fundet min tråd igen. Og så I, hvad jeg gjorde? Jeg krasser ligesom bare på det, indtil jeg får krasset tråden frem igen.
Og det her, det kan du ikke gøre, hvis du skal strikke en hel sweater. Det er jeg jo godt klar over. Men jeg skal jo bare strikke to øjne. Der er tre masker og seks pinde. Sådan der. Nu er jeg ved at være ved vejs ende med den her tråd her. Jeg kunne alligevel ikke lige trække den helt, men jeg kunne næsten trække den hele vejen. Hvis det her det nu var et bomuldsgarn, at jeg valgte at gøre det her med, så var det her meget lettere. Det, der gør, at det er lidt vanskeligt, det er faktisk, at det er et uldgarn, så det vælger også at filte lidt ind i hinanden. Altså, fiberne, de griber ind i hinanden. Sådan der. Så er jeg ved vejs ende. Og jeg gør det her en gang til det næste øje, men det vælger jeg ikke at vise, fordi det er alligevel noget, der tager lidt tid for strikketiden. Nu er jeg nået til, hvor jeg skal strikke med flere farver, og det er nu, at gobelinstringen begynder før. Hvis jeg kun strikker med én farve hele tiden af gangen, så er det bare et motiv, jeg strikker. Men fordi jeg nu skal have sat de her felter her ind, så begynder jeg at strikke gobelinstrik. Og jeg skal have tre hvide masker, tre sorte, tre hvide, tre sorte, tre hvide. Og det jeg gør, det er, jeg bryder ikke den her ende her fra garnnøglet, fordi den kommer jeg til at skal strikke med igen senere. Og jeg er ikke vild med alt for mange ender i hæfte, men nogen det gør ikke noget. Så jeg brækker af her, det var den nummer to hvide, og så laver jeg et tilsvarende her. Og det er lidt på slum, jeg gør det her. Og der er nogen, der spørger, skal du ikke have det viklet op på sådan nogle sommerfugle, Charlotte? Fordi det har jeg set, man kan købe sådan nogle sommerfugle, eller sådan nogle gobelin-værktøj. Intarsia-værktøj. Gobelin-strik, det hedder intarsia på engelsk. Så siger jeg, ej, det bruger jeg ikke. Det synes jeg lidt af... Det er et af de værktøjer, jeg synes, der generer mere, end det hjælper. Så jeg skulle altså have strikket tre hvide. En, to, tre. Og så skal jeg have sat en sort ind til. Jeg skal have nok til at hæfte med. Og det med hæftning, det skal jeg nok fortælle om bagefter. En, to, tre. Sådan der. Så lader jeg den hænge. Og skal jeg sætte en hvid ind til. Og igen, enden skal lige være lang nok til at hæfte. En, to, tre, og en sort mere. En, to, tre, og jeg ved også, der er nogen, der siger, er det ikke noget med, at man skal sno og sådan noget der, Charlotte? Jo, det skal man, men ikke på første pind. På første pind, der skal man bare sætte garnet til. Og en, to, tre. Og man sætter til fra rettiden, og jeg kan jo se, at jeg er på rettiden, for jeg har min lille markør her. Så vender jeg igen. Når jeg er ude og undervise i strikket motiv eller grafisk gobelinstrik, så oplever jeg også, at der er nogen, der rigtig gerne vil trække garnet bagved. Du ved, ligesom når man strikker færgel eller hvad hedder det, tofarvet mønsterstrik. Det skal man ikke. Man skal kun strikke med én farve ad gangen. Og derfor så er det vigtigt, at man ikke trækker noget bagved, fordi vi vil have et tyndt og elastisk stykke stof. Og jeg har valgt et meget enkelt motiv her til vores strikkersnak, hvorimod at herover, hvor jeg var ude at holde kursus, så har jeg strikket lidt mere avanceret motiv op. Men med det, du lærer her, der kan du sagtens strikke det lidt mere avanceret motiv, men der er bare for mange strikketimer i det, i forhold til at skulle vise det her i sådan en strikkersnak. Sådan der. Nu har jeg strikket mine tre masker, og jeg er på vrangsiden. Så tager jeg garnet herom og holder det ind imod mig. Og så skal jeg have mit sorte garn op. Og se, det jeg gør her, det hvide jeg har strikket med, det er det gamle garn, for det har jeg strikket med. Så det ligger jeg hen over det nye garn. Det nye garn, det er det sorte. Og så tager jeg det sorte op og strikker med og fører det lige om på retsiden her. Og så siger jeg 1, 2, 3.
Og inden jeg gør mere, så går jeg lige ned og strammer den hvide op hernede. Altså ikke kvæler den, bare lige strammer den op. Sådan. Så er det det, nu er det den sorte, der er den gamle. Så lægger jeg den hen over den hvide. Tager den hvide op her. Og det er det, der er at sno. Det er sådan her. Det er at tage det gamle garn og lægge hen over det nye garn. Og det får I at set både for ret og vrangsiden. På vrangsiden her, der holder jeg det hele ind imod mig. Man kan også sige det sådan her. Man snor altid med alt garnet på vrangsiden. Man snor aldrig med garnet om på retsiden. Og det skal jeg vise dig om lidt, når vi når til retsiden. Hvad jeg præcis mener med. Gammelt over nyt. Syppe, syppe, syppe. Sådan der. Jeg kommer til at skubbe lidt med skærmen. Det er ikke med vilje. Men det er fordi, at trådene, de jo lige skal ordnes lidt. Sådan der. 1, 2, 3. Stram den hvide lidt op. De her motiver her, dem kan man også applikere fast på tøj. Og det har du for eksempel hørt, hvis du har set mit podcast med Emalie, hvor vi snakker om Rescue Endangered by Design. Det er godt nok på engelsk. Men der er det jo lige præcis det, vi snakker om i forhold til at applikere på. Skal jeg lige have garnet om, så jeg kan strikke. 1, 2, 3. Strammer jeg lige den sorte. Og så vender jeg. Så kan du se, så har man sådan en filterbøv hernede, men det gør ikke så meget. Og man har også, man vil også opdage, at der er noget hernede, hvor det ikke er hæftet, så hænger det lidt løst. Og så er der nogen, der siger, åh gud, jeg har et hul. Og så, jamen, det er fordi, det ikke er hæftet. Andet er der ikke galt med det. Nu er jeg på retsiden, og så siger jeg 1, 2, 3. Holder garnet på vrangsiden, siger gammelt over nyt, så jeg ligger ligesom den hvide her hen over den sorte, tager den sorte op og strikker med den. 1, 2, 3. Så er jeg nået til den hvide, tager den sorte, der er den gamle, ligger hen over. Nu skal jeg bare lige have fat i den her. Tag den hvide op, strikker med den. At det her, det er gobelængstrik. Og hvis du kan det i ret riller, kan du det også i glat strik. Jo flere farver, jo flere motiver, jo færre masker, jo vanskeligere er det. Sådan her. Gammelt over nyt. Ligger det hvide hen. Tag den sorte op. Kunne man strikkehæfte, det kunne man godt, men der er kun 3 masker, så det bliver ikke strikkehæftet godt nok. Og så skal vi have en snak om, når vi når til det med endehæftning, om hvad man gør, når noget bare er en dekoration, og hvad man gør, når noget skal bruges. Gammelt over nyt, tager den hvide op, strikker med den. Sådan der. Nu har jeg strikket 2 pinde, 1 rille. Så kan jeg rigtig godt lide lige at tage og lige få filtret det en lille smule ud. Så jeg tager lige bare de hvide her og trækker dem igennem. Sådan der. Sådan der. Sådan så de ligesom er filtret lidt ud, og den kom fra garnnøglet. Så fint. Og det sorte, det lader jeg bare hænge. Så næste gang, så er det det sorte, jeg gør det med. Så I kan se, det er ikke en større kludermorfabrik end som sådan. Og den sorte, fordi jeg har gjort med garnet, som jeg har gjort, så kan den godt filtre lidt mere. Nu så du, den hvide, den filtrede jo slet ikke. Sådan er, selvom det så meget filtret ud. Gammelt over nyt. Jeg er på vrangsiden, jeg holder det hele ind imod mig. Tag op her. Får den lige om, så jeg kan strikke med den. Strikker. 1, 2, 3. Strammer lige den hvide lidt til. Sådan der. Gammelt over nyt. Skal jeg lige have fat i den rigtige tråd, kan jeg se. Sådan der. Får den om her. Hovedårsagen til de her små motiver her, jeg har valgt strømpepinden i stedet for en rundpinde, det er fordi, at jeg synes faktisk godt, man kan komme rimelig meget i kombolage med vejeren for rundpinden, når man skal lave det her lille trick. Se, nu faldt min markør ud, men det gør ikke så meget, og det kan du, fordi nu er det tydeligt at se, om man er på ret eller vrangsiden. Tag den sorte op.
gammelt over nyt der. Fordi at på vrangsiden, der hænger alle vores tråde, og på retsiden, der hænger der ikke noget at flander. Så derfor så kan vi tydeligt se det, så jeg kan lægge min maske mig køre lidt væk. Sådan der. Gammelt over nyt. Tag det nye op og strikker med. Og det gamle, det er det garn, vi lige har strikket med, og det nye garn, det er det, vi skal til at strikke med, når man skal huske sin lille ramse. Og så skal man huske, at på vrangsiden, der har du det hele ind imod mig. Når du er på vrangsiden og har den fremme, så har du det hele ind imod dig. Når du er på retsiden, så har du det hele væk fra dig, og alt garnet er altid holdt på vrangsiden. Se, nu er der nogen, der kan sige, det ser grimt ud her, jeg tror, jeg har lavet en fejl. Bare rolig. Jeg skal nok vise dig, hvad jeg gør. Og prøv at se her, jeg strikker videre helt uden at filtre det sort op, for jeg synes ikke, at jeg er nået til noget, der filtrer endnu. Så jeg lever livet på kanten her med det. Og så kan jeg godt finde på nu her. Se, så tager jeg den nu, når jeg skal til at strikke den, så trækker jeg lige igennem. Og jeg holder på det andet garn lige med min lille finger. Sådan der. Og så strikker jeg. 1, 2, 3. Og så ser jeg gammelt over nyt. Tager det hvide op her. Strammer lige lidt til. Sådan der. Og strikker. 1, 2, 3. Og så, ja, det ser sådan der ud. Men bare vent. Vi skal hæfte nogle ender om lidt, så skal jeg vise dig, hvad der sker. Gammelt over nyt. 1, 2, 3. Gammelt over nyt. 1, 2, 3. Venner. Så har vi den sidste vrangpind, for vi har strikket tre riller. Og selvom jeg siger vrangpind, men det er jo selvfølgelig ret. Den sidste vrangsidepind hedder det jo så. Sådan der. Gammelt over nyt. Syb. Og du kan godt få en fornemmelse af nu, at hvis der ligger rigtig meget, så er der lige lidt, at man skal holde styr på. Det her, det er helt sikkert slow knitting. Det går ikke stærkt. Og der er også nogle ender, der skal hæftes. Så hvis du allerede ved nu, jeg er til noget, der går lynhurtigt. Jeg hader at hæfte ender. Så er den her teknik ikke for dig. Men hvis du som jeg godt kan sidde og pusle lidt med tingene, og at det ikke gør noget, det tager lidt tid, så er det her helt sikkert en teknik for dig. Og den er jo ret let. Jeg lærer mange nybegyndere den her teknik her, fordi der føler de virkelig, wow, at nu man er avanceret, og det siger folk også, altså hvis man er ude blandt strikkere, hardcore strikkere, så er de altid imponeret over at gå gobelinstrik, og det er fordi, der er en myte om, det er svært, og det er det jo ikke. Det er langsomligt, og det kræver, at man gider at hæfte nogle ender, men det er bestemt ikke svært. Sådan der. Så jeg har lagt gammelt over nyt, og så er jeg klar til at strikke. Godt. Det her, det var vores sidste pind med riller. Vi kan tælle dem her. 1, 2, 3. De sorte, de er svære at tælle på video. Det er de ikke i virkeligheden. Sådan der. Så har vi fået strikket øjnene. Så tager jeg lige min saks nu. Mit strikkegarn her, der kommer fra garnnøglen, det vil jeg ikke klippe. Men de sorte her, dem klipper jeg. Og trækker lige så forsigtigt, sådan jeg får dem trukket igennem her. Så har jeg til, hvis jeg skal strikke et øje mere på en anden. Så tager jeg den hvide i midten. Sådan der. Trækker den igennem. Så har jeg fået den spændt så godt fast på fingrene, jeg ikke kunne få den af. Tager den sorte herover. Trækker den lige så stille igennem. Og så tager jeg den sidste hvide her. Og trækker den lige så stille og roligt igennem. Og der kan I se, der er allerede noget her. Der er sket noget filter, for jeg har fået en af de små sorte med fra før. Den har fået filtret sig lidt ind, så den skulle jeg lige have ud. Sådan der. Så er der ikke mere filter at komme efter. Jeg hæfter ikke ender endnu. Jeg venter lige et lille øjeblik.
fordi jeg vil gerne have lidt mere. Det jeg normalt gør nu, det er, at jeg strikker en sektion mere, inden jeg hæfter ender. Så det gør jeg også nu. Jeg strikker simpelthen 3 riller mere. De her strik- og snak-videoer har vist sig, når jeg kigger på min YouTube-kanal i Analytics, altså i analysen, så kan jeg se, at det er, jeg har jo 2 liggende, altså en, der er delt i 2, fordi den var så lang. Så kan jeg se, at det er nogle af de videoer, hvor I ser dem fra start til slut. Ikke ligesom mine andre teknikvideoer, der ser man tit bare de første 4 eller 5 minutter. Hvilket er super træls for en, der laver YouTube, fordi at, så ranker de dårligere. De ranker bedst dem, som der er fra, der bliver set fra ende til anden, altså set hele vejen igennem. Sådan her. Jeg skal jo have strikket mine 3 riller her. Og garnet, der hænger heromme, det filter ikke rigtig mere, for jeg har fået det trimmet. Jeg skynder mig altid lige at trimme det til hæftning, sådan så det er klar til hæftning. Og man bestemmer jo selv, hvor lang en ende man vil hæfte med. Og i det her tilfælde her, der skal min ende faktisk slet ikke være så lang, fordi det er et motiv, der bare skal hænge til pynt. Derfor så hæfter jeg ikke på den normale måde, så gør jeg lidt noget andet. Men jeg mangler jo 2 riller endnu. Noget af det, jeg rigtig godt kan lide ved at strikke de her motiver her, det er, at man har nogle pinde, hvor man stort set ikke skal tænke. Men uanset om det er der, hvor man er ved at strikke mønster, eller som nu, hvor jeg bare kun strikker i én farve, så det der med, når man først har fået sat op, og så kan man bare strikke bagefter og slå hjernen fra. Sidde og se en god film, lytte til en lydbog, lytte til noget god musik, eller sidde og snakke i en strikkeklub, eller hvis man nu sidder og strikker med en veninde, eller sidder og snakker med sine børn, mens de ligger perleplader, som bliver det næste, du skal strikke. Noget af det næste, jeg skal strikke, det er en gurlig gris pude til min datter. Hun er jo helt vild med gurlig gris, hun er 2. Og her i efterårsferien, der var vi ude at købe hammerperler, de store. Og der var selvfølgelig en med gurlig gris på, og det skulle så selvfølgelig være den. Det skulle ikke være hjerter og firkanter, det kunne hendes mor godt glemme. Så den 2-årige stod skrigende og ville have gurlig gris, og ja, den svage mor, hun var eftergivende, fordi at, ja, jeg synes, det er mega hyggeligt med de her perleplader. Så hvis hun bare gider, så bliver jeg rigtig glad. Og den var jo ikke dyrere end de andre. Den kostede præcis det samme som de andre, så det var okay. Og vi havde besluttet os for, at det var det, vi skulle have, da vi tog ind, altså perleplader. Og nu har vi lagt gurlig grises hoved, Leia og jeg, sammen som perleplade. Og nu tænker jeg, at hun skal da have den som pude. Jeg skal lige beslutte mig for, om hun også skal have sin kjole på, eller om den bare skal være, som den er der. Og så skal hendes gurlig gris perle uro, den skal op og hænge på værelset. Og så tænker jeg, hvis hun så også lige kunne få sådan en pude. Og det jeg vil gøre, det er, at jeg vil strikke motivet af gurlig gris, præcis som vi gør nu. Og så baggrunden, altså det bagerste del af puden, lidt ligesom når man, jeg har mange vævede puder herhjemme, så bag på puden, der er det aldrig vævet stof. Der er det altid bare et stykke almindelig stof, noget læret af en art. Så tænker jeg her, jeg har nemlig strikket puder før, sådan nogle fede, store, kæmpe gobelinpuder, som der var i kreativ strik for nogle sommer siden. Mega fede, i kogt eller i uld, som jeg så har, filtet bagefter. Det kan man også sagtens, så de strikker på pin 12. Og der vil jeg bare sy noget kogt uld bagpå, som jeg klipper ud i samme fasong, og så vil jeg sy det bagpå. Sådan der. Nu har jeg mine 3 riller, og i virkeligheden så har jeg, et helt sæt endnu, hvor jeg skal fortsætte, men jeg havde jo lige lovet at vise, hvad jeg vil gøre med de her ender her. Normalt, hvis det var til beklædning, hvis den her den skulle syes på en trøje, så vil jeg helt sikkert hæfte enderne helt korrekt. Men det er det ikke. Det her,
Det er bare sådan en lille fætter, der skal hænges i en gren. Så jeg slår 3 fine knuder her. Altså alle de steder, hvor det kan lade sig gøre, slår jeg knuder. Og der, hvor det ikke kan lade sig gøre, der hæfter jeg jo så min ende. Og så klipper jeg til her. Jeg klipper ikke helt tæt på, men alligevel ret tæt på. Fordi den skal jo bare hænge. Og jeg sørger for, jeg strammer ikke for meget til, men heller ikke for lidt. Jeg sørger bare lige for at stramme til, sådan så at det på forsiden, der forsvinder de der huller, der var før. Sådan så maskerne har samme størrelse hele vejen hen. Hvis du strammer for meget til, så ligner det ligesom det er trukket sammen. Og hvis du strammer for lidt til, så kommer der et lille hul. Så det er sådan noget med lige at kigge lidt på forsiden, samtidig med at du binder dine knuder. Sådan her. Så er der nogen, der siger, når den hænger, så kan man jo se de der knuder der og bla bla bla. Ja, men min, den skal hænge i sådan en, altså man vil altid kunne se bagsiden, uanset hvad. Og min, den skal bare hænge på en gren, du ved, ligesom sådan et påskæg. Og så satser jeg på, at den ikke hænger og dingler rundt. Det er et stort sats, jeg er klar over. Sådan der. Jup. Den sidste herover, den tror jeg også godt, jeg kan binde, jeg ser lige. Ja, ja, her er der også noget, der kan bindes. Det er så fint. Det var så nemt. Det kan I godt se. Det var jo ikke svært. Hvis det her, det skulle syes på en hue, altså, så vil jeg nok også bare binde knuder. Men hvis den skulle på en sweater, som man ved, der bliver hævet og slidet lidt i, og som nok også skal vaskes et par gange, så vil jeg hæfte enderne. Skal det på et pudebetræk, eller sådan nogen, som jeg snakkede om før fra Kreativ Strik, bind knuder. Men så lad være med at klippe enderne, hvis det skal ligesom hænge ind i, så lad være med at klippe enderne helt ned ved, så klip enderne herop, så der er sådan 2 centimeter. Fordi så har den ligesom noget at give af, uden at det går op. Jo tættere på, du klipper knuden, jo lettere har den ved at gå op, og det er også derfor, jeg klipper den helt tæt på. Sådan der. Så skal vi lige have strikket 6 pinde ret. Og så bliver det sjove jo, hvordan at det her, det skal ske. Det skal ske lige om lidt nemlig. Godt. Så er der hæftet ender. Og så er det bare med at få strikket 6 pinde igen. Det var jo meget let, ikke? Og prøv lige at se. Det ser jo fint ud. Nu forsvandt alle hullerne. Man kan godt, når man rører ved det, kan man godt mærke, at øjnene er et uldgarn, og det andet ikke er et uldgarn. Men når det bare ligger, du kan også se, at den ligger heromme, så ligger man jo ikke mærke til det, vel? Og jeg strikker lidt forskellige typer spøgelser. Man kan også sætte det i en fotoramme. Tag glasset ud, og så med noget spraylim, lige lim det fast i en fotoramme. Det er faktisk også rigtig fint til børneværelset. Ups, der kommer ikke lige igennem alt garnet. Sådan der. Nu strikker jeg det jo her i motiver, og den her video her, den hedder også strikket motiver. Undskyld. Og jeg har valgt at fritlægge mine motiver. Men du kan også sagtens bare strikke dem ind helt almindeligt. Altså sådan så, at de ligesom er i et stykke beklædning eller på en pude. Og jeg sætter lige et par billeder ind her, hvor det er på beklædning og på puder. Læg mærke til, at det er det samme motiv, og der er også en applikation med. Og alle billederne, de er fra min bog, Strikker Mag, grafisk gobelængstrik. Og jeg har jo efterladt et link nedenunder til, hvor den kan købes, og den sælges jo både som e-bog og som trykbog og som enkel opskrifter via det link, jeg har lagt ind her nedenunder. Så da jeg havde udgivet den bog, der var jeg simpelthen mega, mega, mega glad. Altså, det var noget af det fedeste, jeg nogensinde havde lavet, synes jeg selv. Så når jeg var ude at undervise, og folk, de var sådan lidt, det synes de godt nok virkede lidt svært, så blev jeg faktisk utrolig ked af det. For jeg kunne slet ikke forstå det, og jeg kunne ikke forstå, hvorfor det var, folk de troede, det var svært, indtil det gik op for mig, når jeg var ude at undervise, at der faktisk er flere af de store undervisere og af de store strikdesignere, der siger, det er en svær teknik. Men nu har du set med her, og det er jo ikke svært. Så det er faktisk
rigtig let. Det er lettere end at strikke tofarvet mønsterstrik. Det er lettere end at strikke hulmønster, fordi du kan hele tiden se, hvad du skal. Det er ret tydeligt. Du strikker kun med én farve ad gangen, og alligevel så får du noget helt fantastisk ud af det. Og ja, det er da sværere end at strikke en glat strikket bluse. Og ja, jo flere farver du strikker med på én gang over færre masker, jo sværere er det. Men man kan jo starte med at vælge nogle motiver, der slet ikke er så svære. Og så anbefaler jeg virkelig at starte i retriller frem for i glat strik. Og så måske finde lidt på selv. Strik et par applikationer. I stedet for at strikke det ind i trøjen, så strik et par applikationer og sy dem på. Det kan syes på en købt trøje, det kan syes på en håndstrikket trøje. Det spiller ingen rolle. Det kan syes på en pude, på en taske, på en hue, på vanter. Alt muligt. Men svært er det i hvert fald ikke. Lidt tidskrævende, fordi der er nogle ender, der skal hæftes. Ja, men det er jo et håndværk, vi godt kan lide. Og så følger der jo noget finish med. Jeg ved også, der er nogen, der holder sig fuldstændig fra at strikke en bluse, der skal sy sammen, fordi at de er bange for, at de ikke er dygtige nok til at sy sammen. Eller at de simpelthen synes, det er lidt kedeligt. Og hvor jeg synes, det er synd. Fordi at det er faktisk rigtig let at sy det pænt sammen. Og det tager ikke ret lang tid. Og man kan jo gøre noget, der gør det lidt hyggeligere. Man kan jo sætte en god lydbog på, eller noget godt musik, hælde en god kop kaffe op, eller te, og så sidde og hygge sig med det. Nå, nu skal vi lige tælle efter. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sådan der. Så er vi kommet til, hvor der sker noget nyt igen. Og denne her gang, så skal vi jo ligesom have strikket sådan en her, og lukket af, strikket sådan en her, og lukket af. Så det vi gør, det er faktisk, at vi strikker hele vejen hen til denne her, tror jeg. Nu ser jeg lige. Ja, det gør vi. Nej, jeg tror, vi strikker den her først. Det er sådan noget, man lige tager på en beslutning med sig selv, og så lukker vi dem her af bagefter. Så skal jeg vise en smart måde at lukke af på, nemlig uden at man behøver tråd sådan der. Så, eller det er i hvert fald en god måde at gøre det, sådan i forhold til at skal hæfte sine ender. Så jeg siger 1, 2, 3 og vend. Og så er det jo 6 pinde. 1, 2, 3 og alligevel ikke. Det var 2 pinde. Tre pinde. Fire pinde. Fem pinde. Og nu lukker jeg af fra vrangsiden. For når jeg lukker af i ret, så ligesom jeg godt kunne lide, at første pind var fra retsiden, så når jeg lukker af nu her fra vrangsiden af, så får den sådan en fin kant. Så jeg siger lige 1, 2, træk over. 1, træk over. Og bryd garnet. Sådan der. Jeg har jo ellers en saks liggende lige her. Godt til Lotte. Og så trækker jeg bare igennem her. Den her ende her, den kommer jeg til at skal hæfte. Der kommer altså lidt, der hænger hernede nu, der skal hæftes. Og det må man tage med. Men prøv nu at se her. Nu skal jeg have lukket 3. Og jeg sætter til, så jeg har nok til at hæfte med. Og så siger jeg 1, 2 og 3. Sådan her. Så tæller den maske, der er herovre, som den første maske. 1, 2. Så har jeg 2 masker på her. Vender jeg. Og så siger jeg, okay, det var 1, 2, 3, 4,
5. Vend og luk af. En og to. Brød garnet med saksen og pas på fingrene. Sådan der. Jeg har så sprukne vinterfingre, at det ikke er særlig sundt for mig lige at gøre det der med fingrene, fordi de sprækker bare. Sådan der. Jeg vikler jo altid rundt om mine lange fingre for at vide, at jeg har nok til at hæfte med, men også for at jeg let kan holde en trådspænding herover, når jeg går i gang med at strikke med venstre hånd her. Så jeg siger, luk 3. 1. 2. Og 3. Sådan der. Og strik. 1. 2. 3. Det var pind 2. Pind 3. Pind 4. Undskyld igen. Pind 5. Sådan der. Og så lukker jeg af fra vrangsiden, fordi det er pænest, når man strikker retriller, og lukker af fra vrangsiden. 1, 2, klip og træk igennem. Typ. Sådan der. Så har jeg den her lille fætter her, der er færdigstrikket. Og nu skal vi lige have hæftet nogle ender. Jeg vil lige vise, hvordan jeg hæfter nogle af de her ender her. Og der kan du godt se, der kan man jo godt ende ud med at have lidt ender, der skal gøres lidt med. Men det kan gøres rigtig hurtigt, nemt og pænt. Bare se med. Den første ende, jeg vælger at hæfte, det er den, der hænger heroppe, fordi så er den af vejen. Sådan der. Og jeg vælger jo altid en nål uden spids på, og en, der passer til garnets tykkelse. Den her, den er lige lidt for tyk, men jeg tænker, så kan du bedre se, hvad jeg gør. Sådan der. Jeg hæfter med maskestæng på vrangsiden. Og fordi nålen er lidt for tyk, er det lidt svært for mig at sy gennem garnet, så jeg kommer til at sy under garnet. Men i virkeligheden, så skal du sy gennem garnerne. Og fordi det her det er sådan en lille ting, der bare skal hænge, så hæfter jeg jo ikke vildt langt tilbage, så hæfter jeg bare lige et par sting. Så er jeg nået til de her tingeltangler hernede. Og min erfaring siger mig, fordi jeg jo har hæftet et hav af ender, at det letteste, det er at tage de her oppe fra aflukningen først. Se nu bare her. Det jeg gør, det er, at jeg igen lige finder en maske, jeg kan følge. Og det har jeg lige her. Løb. Og enderne, vi har, der hænger nede for neden, dem kan vi ikke hæfte på samme måde. Så der viser jeg lige en anden måde at hæfte på. Og prøv nu at se her. Jeg er syet igennem nu. 2 gange. 3 gange. Og den fjerde gang her, når jeg har syet igennem 4. gang, så klipper jeg bare. Sådan der. Og når jeg klipper, hvis du har set med tit, så ved du, at jeg lige lader lidt af enden hænge her, sådan så der er lidt, der hænger herom, sådan så den ikke popper ud på retsiden. Så tager jeg den anden ende. Sådan der. Og gør det samme. Jeg finder igen en maske, jeg kan følge, og det har jeg her. Og nu syr jeg den anden vej, for jeg får også tit det spørgsmål, hvad nu, hvis jeg er venstrehåndet? Ja, jeg syr med venstre hånd. Jeg hæfter lidt den ene vej, og lidt den anden vej. Men jeg strikker højrehåndet, og det er der mange årsager til. Den vigtigste årsag er jo nok, at jeg er 42, og jeg lærte at strikke, da jeg var 5. Og der var der ikke noget med at tage hensyn til venstrehåndede strikker,
der kunne jeg bare gøre, som min farmor og fætter gør, gjorde, eller lade være. Det var ligesom det, der var. Sådan der. Så jeg lærte det, og det betyder, og jeg er faktisk rigtig glad for den dag i dag, for det betyder faktisk, at jeg bruger begge mine hænder rigtig meget til mange forskellige ting. Jeg kan skrive med begge hænder, ikke lige kønt, men jeg kan, og jeg kan tegne med begge hænder, og jeg kan røre maden med begge hænder. Det var rigtig rart, da min datter ligesom blev født, fordi hun er sådan en, der hænger på venstre hånds hofte. På venstre sides hofte og skal løftes op der, og hun vil ikke hænge på den anden. Det er sådan, det er. Se her. Fordi at jeg nu har så meget garn, jeg har hæftet i, så kan jeg ikke hæfte. Jeg skal nok fortælle på den næste, hvad jeg gjorde her. Så går jeg igen lidt højere op. Og fordi det her, det er jo bare sådan en, der skal hænge, så gider jeg jo ikke til noget med maskestæng nu. Så syr jeg bare lige lidt ind i her igen. Shrip. Sådan der. Og væk med den. Så, der fik jeg måske klippet lidt tæt på. Men se nu. Nu skal jeg nok fortælle, hvad jeg gør, og lade være med at snakke om min datter, der hænger på venstre hofte. Det er du højst sandsynligt rimelig ligeglad med. Aflukningen, den kommer den her vej. Og det, jeg gerne vil have lukket, det er ligesom det her gap her. Så jeg syr lige ind her først. Sådan der. Og så syr jeg bare op her. Jeg finder nogle masker og syre i. Og ideelt, det vil være at sy gennem garnet. Ikke under, men igennem trådene. Sådan der. Og jeg kan godt lide lige at give den en tand mere her. Fordi den her, den travler lidt lettere op end maskestængene. Men, så der skal man gøre det lidt længere. Hvis det nu var en sweater, og du ville hæfte op her på denne her måde, hvis du ikke havde noget valg andet end at gøre det sådan. Der kan være flere årsager til det. Så, så hæft lige sådan 17 rækker op, eller pinden op. Jeg har hæftet den her vej. Min tråd, den hænger her, kan du se. Så jeg vil gerne ind og lukke, og det gør jeg her. Sådan der, så den lukket. Og så hæfter jeg bare op her. Og jeg vil gerne have det lidt ind, så jeg ikke har min lukning inde i kanten. Så det jeg gør nu, det er, at jeg hæfter lidt på diagonalen. Og hvis du tænker, gud, så ikke mange måder, du hæfter ender på, Charlotte. Men den er god nok. Der findes et hav af måder at hæfte ender på, og jeg har da også et online kursus, der handler om at hæfte ender på mange måder. Jeg har både et langt og et kort. Det korte, det er et compendium, altså en pdf med en masse video og lidt tekst i. Og den lange, det er en lang video, der er filmet via Facebook, hvor jeg underviste i lidt over en time i at hæfte ender på forskellige måder. Alt efter, hvad teknik man har strikket med. Sådan der. Jeg skal selvfølgelig nok lige linke til det under videoen, fordi det kan være rart at kunne gøre det. Det kan være, at du tænker en dag, det kunne du godt få brug for. De er ikke dyre. De er ret billige. Jeg tænker det, mener det 100 kroner eller sådan noget der for den dyreste, og 60 for den billigste. Hæng mig ikke helt op på det, jeg kan ikke huske mine priser i hovedet. Nu har vi vores lille spøgelse her, så vi har vores store mor spøgelse her, og så har vi lille baby spøgelse her. Og så kan man jo hænge dem op på en gren, så de hænger og er mega cute, eller man kan have strikket dem større, og det er derfor, at jeg har taget min kop kaffe med herind. Forestil jer nu, hvis jeg har strikket dem større, og jeg skulle have Halloween-gæster. Så har man lige sådan nogle kaffe-cozies her, og når man så løfter koppen, så opdager man, det er sådan et lille spøgelse. Sådan nogle ting kan jeg godt lide, og jeg laver også sådan nogle ting til jul, hvor der ligesom er strikket pynt til bordet. Og det her, det gemmer jeg jo bare væk, og så hver år, så kommer der mere og mere, og på den måde vokser samlingen. Det her, det er mit første år med Halloween. Før jeg fik leje, der synes jeg, at Halloween var noget opreklameret fis. Nu har jeg fået Leia og mor, Michael og far, og pludselig så er den slags ting her ikke opreklameret fis mere. Nu er det bare det, der er med til at gøre hverdagen ekstra sjov og hyggelig. Så, ja. Hvis du kunne lide den her video her, og gerne vil stille nogle spørgsmål i forhold til det med strik og snak, for jeg svarer nemlig på strikker og spørgsmål i strik og snak, og den næste den kommer cirka om en måneds tid, og det er jo nogle lidt længere videoer, så skriv endelig et spørgsmål her nedenunder, hvis der er noget strikkerelateret, jeg kan svare på. Eller noget fra mit liv, som du bare gerne vil vide. Hvis det er noget, jeg har lyst til at dele, så deler jeg det. Har jeg ikke lyst til at dele det, så deler jeg det naturligvis ikke. Vi ses. Rigtig god strikkelyst. Hej hej.